Hol. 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 Inviter. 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 Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. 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 Flyvning. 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 Sæde. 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 Kaptajn. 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 Forsinke. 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 Færdsætte. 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 Tårn. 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 Holde. Holde. Inviter. Inviter. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. Skov. Flyvning. Flyvning. Sæde. Sæde. Kaptajn. Kaptajn. Forsinke. Forsinke. Færdsætte. Færdsætte. Tårn. Tårn. Langt. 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 Afgå. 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 Var. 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 Ønske. Ønske. Ønske.
Ønske. Port. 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 I udlandet. I udlandet. I udlandet. I udlandet. Fly. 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 Bestyrelse. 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 Bundet. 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 Krydret. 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 Langt. Langt. Afgår. Afgår. Vare. Vare. Ønske. Ønske. Port. Port. I udlandet. I udlandet. Fly. Fly. Bestyrelse. Bestyrelse. Bundet. Bundet. Krydret. Krydret. Udlænding. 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 Frihed. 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 Afstand. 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 Bygger. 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 Trykke. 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 Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. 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 Bild. Bild.
Bild. Bild. Udtryk. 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 Badeværelse. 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 Udlænding. Udlænding. Frihed. Frihed. Afstand. Afstand. Bygger. Bygger. Trykke. Trykke. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. Gemme. Bild. Bild. Udtryk. Udtryk. Badeværelse. Badeværelse. Låne. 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 Leder. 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 I stedet. I stedet. I stedet. I stedet. Procent. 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 Børste. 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 Hellere. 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 Jord. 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 Østlig. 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 Behagelig. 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 Flyselskab. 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 Låne. Låne. Leder. Leder. I stedet.
I stedet. Procent. Procent. Børste. Børste. Hellere. Hellere. I jord. I jord. Østlig. Østlig. Behagelig. Behagelig. Flyselskab. Flyselskab. Indvej. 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 På grund. På grund. På grund. På grund. Hanen. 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 Forventer. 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 Kæmpe stor. Kæmpe stor. Kæmpe stor. Kæmpe stor. Imponerende. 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 Kyst. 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 Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. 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 For. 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 Indvej. Indvej. På grund. På grund. Hanen. Hanen. Forventer. Forventer. Kæmpe stor. Kæmpe stor. Imponerende. Imponerende. Kyst. Kyst. Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. Græs. For. For.
Kalender. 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 Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Fejl. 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 Venskab. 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 Gave. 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 Indsats. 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 Ærlighed. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Ærlig. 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 Kalender. Kalender. Undrer mig. Undrer mig. Fejl. Fejl. Venskab. Venskab. Gave. Gave. Indsats. Indsats. Ærlighed. Ærlighed. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Ærlig. Ærlig. Blæse. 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 Banke. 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 Sjæl. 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 Ked. Ked. Ked.
Tilgive. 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 Hjerte. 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 Stof. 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 Utrolig. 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 Areal. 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 Øde. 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 Blæse. Blæse. Banke. Banke. Sjæl. Sjæl. Ked. Ked. Tilgive. Tilgive. Hjerte. Hjerte. Stof. Stof. Utrolig. Utrolig. Areal. Areal. Øde. Øde. Resultat. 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 Fylde. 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 Stilhed. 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 Dal. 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 Sprog. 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 Måler. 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 Græsse. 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 Formodet. Formodet. Formodet.
Formodet. Smuk. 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 Frugtbar. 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 Resultat. Resultat. Fylde. Fylde. Stilhed. Stilhed. Dal. Dal. Sprog. Sprog. Måler. Måler. Græsse. Græsse. Formodet. Formodet. Smuk. Smuk. Frugtbar. Frugtbar. Derfor. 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 Ferie. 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 Organisation. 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 Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hel. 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 Hoppe. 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 Tælle. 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 Forhindre. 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 Fast. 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 Spejl. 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 Derfor. Derfor. Ferie. Ferie. Organisation. Organisation.
Gør ondt. Gør ondt. Hel. Hel. Hoppe. Hoppe. Tælle. Tælle. Forhindre. Forhindre. Fast. Fast. Spejl. Spejl. To. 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 Halt. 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 Krieg. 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 Quader. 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 Behandle. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Spøgelse. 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 Høst. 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 Fejre. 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 Siden. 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 To. To. Halt. Halt. Krig. Krig. Kvarter. Kvarter. Behandle. Behandle. Tro på. Tro på. Spøgelse. Spøgelse. Høst. Høst. Fejre. Fejre. Siden. Siden. Traditionel.
traditionel, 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 vækst, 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 vækst. Bed. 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 Vestlig. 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 Begynde. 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 Oversvømmelse. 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 Katastrofe. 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 Jordskælv. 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 Vind, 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 stadig, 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 stadig. Traditionel, traditionel, vækst, vækst, bed, bed, vestlig, vestlig. Begynde. Begynde. Oversvømmelse. Oversvømmelse. Katastrofe. Katastrofe. Jordskælv. Jordskælv. Vind. Vind. Stadig. Stadig. Aske. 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 Ødelægge. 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 Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. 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 Aftensmad.
In. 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 Begrav. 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 Ånden. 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 Batteri. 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 Velgørenhed. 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 Uhyre. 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 Aske. Aske. Ødelægge. Ødelægge. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. Aftensmad. In. In. Begrav. Begrav. Ånden. Ånden. Batteri. Batteri. Velgørenhed. Velgørenhed. Uhyre. Uhyre. Komplet. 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 Fremtid. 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 Træt. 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 Følelse. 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 Hastighed. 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 Skubbe. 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 Kontroller. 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 Koste. Koste. Koste.
koste, vinge, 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 århundrede, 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 komplet, komplet, fremtid, fremtid, træt, træt, følelse, følelse, hastighed, hastighed, skubbe, skubbe, kontroller, kontroller, koste, koste, vinge, vinge, århundrede, århundrede, handling, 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 ægte, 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 verden, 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 bid, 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 blandt, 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 gammel, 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 maskine, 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 mål, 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 mysterium, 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 enkel, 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 handling, handling, ægte, ægte, verden, verden,
Bid. Bid. Blandt. Blandt. Gammel. Gammel. Maskine. Maskine. Mål. Mål. Mysterium. Mysterium. Enkel. Enkel. Grav. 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 Værktøj. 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 Værdifuld. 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 Kejser. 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 Trafik. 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 Pænevinden. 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 Imod. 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 Pyramide. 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 Ydre. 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 Lufthavn. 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 Grav. Grav. Værktøj. Værktøj. Værdifuld. Værdifuld. Kejser. Kejser. Trafik. Trafik. Pænevinden. Pænevinden. Imod. Imod. Pyramide. Pyramide. Ydre. Ydre. Lufthavn. Lufthavn. Alvor.
Alvor. Alvor. Alvor. Øje. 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 Endnu. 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 Dyrt. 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 Svigte. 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 Kultur. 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 Lignende. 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 Ensom. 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 Stjæle. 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 Kylling. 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 Alvor. Alvor. Øje. Øje. Endnu. Endnu. Dyrt. Dyrt. Svigte. Svigte. Kultur. Kultur. Lignende. Lignende. Ensom. Ensom. Stjæle. Stjæle. Kylling. Kylling. Perfekt. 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 Realisere. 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 Enten. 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 Selvom. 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 Selvom.
Træner. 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 Retning. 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 Hut. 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 Table. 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 Antyder. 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 Lystig. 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 Perfekt. Perfekt. Realisere. Realisere. Enten. Enten. Selvom. Selvom. Træner. Træner. Retning. Retning. Hut. Hut. Table. Table. Antyder. Antyder. Lystig. Lystig. Diamant. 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 Selvom. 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 Topmøde. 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 Tromme. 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 Virkelig. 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 Genforening. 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 Adskille. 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 Forskel. Forskel. Forskel.
Forskel. Handicappet. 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 Instruktør. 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 Diamant. Diamant. Selvom. Selvom. Topmøde. Topmøde. Tromme. Tromme. Virkelig. Virkelig. Genforening. Genforening. Adskille. Adskille. Forskel. Forskel. Handicappet. Handicappet. Instruktør. Instruktør. Erobre. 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 Bambus. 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 Elskede. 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 Grim. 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 Hest. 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 Teknologi. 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 Langsom. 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 Dygtig. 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 Bred. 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 Telefon. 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 Erobre. Erobre. Bambus. Bambus. Elskede. Elskede.
grim, grim, hest, hest, teknologi, teknologi, langsom, langsom, dygtig, dygtig, bred, bred, telefon, telefon, hjerne, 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 kort, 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 udveksle, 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 næsten, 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 at føre, at føre, at føre, at føre, giv lov til, giv lov til, giv lov til, giv lov til, musiker, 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 udfører, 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 omsorg, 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 uafhængighed, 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 hjerne, hjerne, kort, kort, udveksle, udveksle, næsten, næsten, at føre, at føre, giv lov til, giv lov til, musiker, musiker, udfører, udfører, omsorg, omsorg, uafhængighed, uafhængighed, blive,
Blive. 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 Konkurrence. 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 Fællesskab. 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 Stemme. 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 Kor. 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 Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. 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 Jurist. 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 Meddelelse. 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 Internetside. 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 Blive. Blive. Konkurrence. Konkurrence. Fællesskab. Fællesskab. Stemme. Stemme. Kor. Kor. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. Menneskemængde. Jurist. Jurist. Meddelelse. Meddelelse. Internetside. Internetside. Tegneserie. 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 Transportabel. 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 Mil. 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 Kost. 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 Kost.
Fremragende. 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 Teater. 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 Forsvinde. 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 Døm. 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 Mailing. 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 Kontor. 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 Tegneserie. Tegneserie. Transportabel. Transportabel. Mil. Mil. Kost. Kost. Fremragende. Fremragende. Teater. Teater. Forsvinde. Forsvinde. Døm. Døm. Mailing. Mailing. Kontor. Kontor. Få. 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 Postkort. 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 Erfaring. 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 Snavset. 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 Udsigt. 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 Brun. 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 Mens. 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 Blyant. Blyant. Blyant.
Blyant. Bevægelse. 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 Fiktion. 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 Få. Få. Postkort. Postkort. Erfaring. Erfaring. Snavset. Snavset. Udsigt. Udsigt. Brun. Brun. Mens. Mens. Blyant. Blyant. Bevægelse. Bevægelse. Fiktion. Fiktion. Fed. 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 Kuvert. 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 Vælge. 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 Magasin. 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 Cyklus. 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 Bibliotek. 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 Stige. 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 Årsag. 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 Sky. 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 Nuværende. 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 Fed. Fed. Kuvert. Kuvert. Vælge. Vælge.
Magasin. Magasin. Cyklus. Cyklus. Bibliotek. Bibliotek. Stige. Stige. Årsag. Årsag. Sky. Sky. Nuværende. Nuværende. Syd. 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 Tale. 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 Objekt. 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 Klassisk. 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 Studie. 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 Aftale. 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 Vrøvl. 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 Særlig. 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 Gennemsnit. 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 Temperatur. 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 Syd. Syd. Tale. Tale. Objekt. Objekt. Klassisk. Klassisk. Studie. Studie. Aftale. Aftale. Vrøvl. Vrøvl. Særlig. Særlig. Gennemsnit. Gennemsnit. Temperatur. Temperatur. Forurene.
Forurene. Forurene. Forurene. Rapport. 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 Is. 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 Smelte. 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 Hurtig. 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 Rein. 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 Under. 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 Brænde. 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 Klima. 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 Effekt. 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 Forurene. Forurene. Rapport. Rapport. Is. Is. Smelte. Smelte. Hurtig. Hurtig. Regn. Regn. Under. Under. Brænde. Brænde. Klima. Klima. Effekt. Effekt. Niveau. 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 Lav. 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 Svært. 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 Henad. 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 Henad.
Tegnebog. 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 Strække. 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 Beslutte. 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 Rut. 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 Båd. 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 Hav. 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 Niveau. Niveau. Lav. Lav. Svært. Svært. Henad. Henad. Tegnebog. Tegnebog. Strække. Strække. Beslutte. Beslutte. Rut. Rut. Båd. Båd. Hav. Hav. I søvn. I søvn. I søvn. I søvn. Tre. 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 Håndvask. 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 Dykke. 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 Søl. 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 Glas. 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 Energi. Energi. Energi.
energi, kilde, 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 fe, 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 i søvn, i søvn, på, på, tre, tre, håndvask, håndvask, dykke, dykke, søl, søl, glas, glas, energi, energi, kilde, kilde, fe, fe, fortælling, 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 ejer, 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 held, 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 o, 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 række, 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 række. Misundelse, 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 nord, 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 grå, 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 længe, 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 ulykke, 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 fortælling, fortælling, ejer, ejer, held, held,
O. Række. Række. Misundelse. Misundelse. Nord. Nord. Grå. Grå. Længe. Længe. Ulykke. Ulykke. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Snyde. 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 Ret. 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 Sind. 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 Opdag. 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 Forklare. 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 Videnskabelig. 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 Eksperiment. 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 Formål. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Vend tilbage. Vend tilbage. Snyde. Snyde. Ret. Ret. Sind. Sind. Opdag. Opdag. Forklare. Forklare. Videnskabelig. Videnskabelig. Eksperiment. Eksperiment. Formål. Formål. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Våd.
Våd. Våd. Våd. Tyv. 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 Dommer. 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 Medlidenhed. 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 Frisk. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Pludselig. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Rådgive. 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 Klog. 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 Våd. Våd. Tyv. Tyv. Dommer. Dommer. Medlidenhed. Medlidenhed. Frisk. Frisk. Bliv ved. Bliv ved. Pludselig. Pludselig. Træk vejret. Træk vejret. Rådgive. Rådgive. Klog. Klog. Mønt. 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 Klassekammerat. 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 HR. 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 Känguru. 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 Känguru.
Allerede. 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 Kapital. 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 Tag. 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 Grådig. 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 Til. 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 Nogensinde. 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 Mønt. Mønt. Klassekammerat. Klassekammerat. HR. HR. Kænguru. Kænguru. Allerede. Allerede. Kapital. Kapital. Tag. Tag. Grådig. Grådig. Til. Til. Nogensinde. Nogensinde. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Middag og ang. Middag og ang. Middag og ang. Medlem. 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 Bageri. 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 Visdom. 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 Berolig. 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 Nervøs. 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 Væk. Væk. Væk.
væg, lyse, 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 synes, synes. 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 Stå på ski. Stå på ski. Middag og ang. Middag og ang. Medlem. Medlem. Bageri. Bageri. Visdom. Visdom. Berolig. Berolig. Nervøs. Nervøs. Væg. Væg. Lyse. Lyse. Synes. Synes. Fængsel. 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 Sats. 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 Kryds. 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 Faktum. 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 Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. A. Kanon. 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 General. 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 Mening. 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 Hurtigt. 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 Fængsel. Fængsel. Sats. Sats. Kryds. Kryds.
Faktum. Faktum. Sætter pris på. Sætter pris på. Kanon. Kanon. General. General. Mening. Mening. Hurtigt. Hurtigt. Sikkert. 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 Lue. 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 Borgmester. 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 Fuck hele. Fuck hele. Fuck hele. Fuck hele. Vinde. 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 Udover. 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 Gardin. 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 Fodbold. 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 Ligge. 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 Elling. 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 Sikkert. Sikkert. Lue. Lue. Borgmester. Borgmester. Fuck hele. Fuck hele. Vinde. Vinde. Udover. Udover. Gardin. Gardin. Fodbold. Fodbold. Ligge. Ligge. Elling. Elling.